synes stadig, at FCK er det stærkeste hold, selvom de ikke ligger nummer 1. På grund af den trup, de har? Ja, på grund af den trup, de har. Så har vi optaget endnu et afsnit af Højt Spil, og der har været gang i debatten, og en masse at snakke om, både landshold og Superliga. Så hvis du elsker Superligaen lige så meget, som vi gør, så gå ind og like og subscribe. Nu ligger vi 2 i anden division, så det går fint. Han er en typemæssigt perfekt angriber. Ja, jeg synes ikke, han præsterer for landsholdet, det synes jeg ikke. Du er tidligere angriber. Hvem ser du som den stærkeste angriber i Superligaen lige nu? Velkommen indenfor, de her. Jeg synes simpelthen ikke, I er stærke nok til at stå her alene, så vi har fået en ekstra mand i studiet. Daniel Elli Pedersen. Ja. Daniel, tak fordi du ville tage dig tid til at komme. Selv tak. Hvad var det, der fik dig til at komme? Jeg tænker ikke, det har været de her to, der har trukket op. Nej, jeg har faktisk snakket med David om det et par gange, ja. Og så rakte han ud i går. Så jeg er altid klar til at dukke op til sådan nogle ting her. Det er sjovt, sådan. Og jeres program ser fedt ud, så... Godt. Hvor er det, I kender hinanden fra? Jamen, vi startede med at støde på hinanden, tror jeg, da Elli han kom til AB. Jeg havde set ham... Nu er han jo en flot og holden mand, og er blevet far til flere end da. Dengang, der var han jo... Der lignede han jo Batistuta med langt blondt hår, og man havde diverse fordomme. Men det er der sikkert også en masse, der har haft om mig. Og så fandt jeg ud af, at Elli var en sindssygt fed og ærekær person. Så siden da har vi... Det er jo snart... Det er jo 15 år siden nu, eller sådan noget. Så vi har kendt hinanden i mange år nu. Sådan. Og fulgt hinanden i tykt og tyndt igennem alle de mange klubber, I begge to har været i. Fordi det er måske svært at følge hinanden i tykt og tyndt igennem 30 klubber indbyrdes, men det... Men du har måske fundet din overmand her i antallet af klubber. Det er fedt nok at vide jo. Jeg skal også høre dig om noget andet. Er du lidt ekstra glad de her dage? Altså, i forhold til Chris, eller hvad? I forhold til, at Ronaldo, han har rundet 900 mål. Ja, men det... Der har vi endnu en fælles ståpunkt her. Det målmand bliver lige holdt ud, jeg ved ikke, han er jo Messi-mand jo. Det har jeg aldrig forstået. Jeg har aldrig været Messi-mand. Jeg har faktisk altid været Ronaldo-mand. Okay. Har du det? Ja, indtaler rundt til Saudi-Arabien. Men så lad os da være alle sammen snakke om det. Det er dejligt. Det er ikke noget, der ændrer noget for mig. For mig har han hele tiden været den bedste. Min årsag har altid stået på, at deres talent er Messis talent større end Ronaldo. Ja, måske. Men den måde, Ronaldo gør tingene på, den imponerer mig endnu mere, og så synes jeg bare, hvis man ikke kan respektere den måde, han er på som hele fodboldkarakter, så synes jeg ikke helt, man har forstået pointen i at skulle blive fodboldspiller. Daniel, er du enig i, at Ronaldo, han er the GOAT? Ja, fuldstændig. Han er også min mand. Men der er også bare det der med i det for mig og Ronaldo Messi, den her debat, at Ronaldo, den indflydelse, han har på fodbold, er også er kæmpe. Det der med, at folk begyndte at have flotte overkrop i fodboldkreds og sådan noget, det tror jeg faktisk, han har sin andel i. Jeg kan huske, dengang vi skulle op og træne, der var det noget med Ronaldo-program og Drogba-program og alt muligt. Så, Ja, det er noget kun halvvejs i programmet. men det er, altså, jeg har også altid været ham. Det eneste minus, jeg havde omkring ham, det var, at jeg sagde, at jeg mistede noget for ham, da han tog Saudi-Arabien, stedet for at blive ved på et højere niveau. Ja, men det havde jeg med. Men jeg er stadig meget imponeret over det, han løber og laver. Jeg har jo godt også tænkt mig at se ham i en bedre liga. Men det er fordi, han godt kan lide at være trendsetter jo. Ja, han ja. Har jo faktisk, nu har han skabt en bølge af det. Var det sådan, jeg havde set mig, at han skulle slutte af? Nej, det var det heller ikke. Og det næste er, han har faktisk også, hvis jeg skal være helt ærlig, været ude og udtale, at det var ikke, han ikke ville tage til Saudi-Arabien og sådan noget. Så han går lidt imod sig selv der, men nogle gange så bliver pengene måske for voldsomme, til man kan sige nej. Det er det. Det havde du også sagt ja til, ikke? Ja, bare cyklet. Daniel, vi skal lige præsentere dig, og til de ikke så fodboldkyndige, vil du så ikke lige fortælle lidt om, hvem du er? Jeg tænker, at det her op, det røber lidt om, ja, hvor du er. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg er jo tidligere fodboldspiller, godt nok ikke lige så stor karriere som de to der, men og så har jeg tilbragt mange af mine år i boldklubben frem. Og nu er jeg så blevet assistenttræner for klubben. Mm-hmm. Så, hvordan kom det i stand, at du blev assistenttræner? Jamen, der skete jo lidt det, at vi havde en stor udskiftning i klubben af både bestyrelse og træner og det hele. Og så vores fornemmelse var, at de gerne ville have nogen ind, som rent faktisk havde noget kærlighed til klubben. Så mig og en, der hedder Biron Camille og Martin E. og nogle af dem, der har været i klubben i mange år, vi blev sat ind. Og så måtte vi selv få styr på det sportslige. Og det er faktisk gået ret fint. Vi rykker op fra 3. division med 14 point ned. Nu ligger vi 2 i 2. division, så det går fint. Skal I videre op? Altså, vi siger jo til spillerne, at vi går efter det allerhøjeste. Fordi den bølge, vi rider på nu, der er ikke nogen grund til at tale os selv ned. Og med den kamp, vi har mod Lyngby for eksempel, det taler sit eget sprog, at vi er et godt hold, og vi... vores spillere har kæmpe selvtillid, så vi taler ikke ind i nogen nederlag eller noget som helst. Så. Vanvittigt flot sejr, I tager der. Jeg skal lige høre, blev det fejret efterfølgende?
Altså, spillerne havde nok deres egen lille fejring. Vi havde bare vores eget lille over i sommerhuset, hvor vi bare sad og hyggede lidt, men, men det var en kæmpe dag. Men de fik lov til lige at, ja, at fejre det. Ja, det kan de sagtens. Ja. Daniel, da jeg skulle lave lidt research til i dag, så faldt jeg over et klip, som blev lavet for nylig med dig, hvor du sidder ret sådan tilbagelænet og overlænet, så siger du, at alle de burde kunne score på de chancer, de får. Jeg brændte jo ikke særlig mange chancer selv. Kan du ikke lige uddybe, hvorfor du mener det? Det er egentlig mindt med det, det der med, at når man har store chancer, vi sad og diskuterede friløber for eksempel, ikke? Hvis du har forsvarsspillere eller angriber, du er nødt til en friløber til træning, så størstedelen vil komme til at score. Men når du træder ud i kamp, så er det bare noget helt andet. Og så nogle gange, når trænere sidder og fortæller om sådan nogle ting, hvad det er, der skal forbedres og sådan noget, så er det bare nogle gange lidt tomt det der med, at det bare er snak. Og så tror jeg, tænkte egentlig, at jeg bare prøvede at underbygge det med, at ja, at jeg havde ikke selv problemer med det, så det er lidt noget andet at fortælle den vej igennem. Om det er vel også noget, man vi fremprovokerer nu i fodboldverdenen, det er, at vi skal give hinanden selvtillid. Ja, ja. Og Ellie, som jeg nægter at sige Pedersen, han er, Ellie, han er en del af en ny, altså vi kan også sige assistenttræner bølge, ikke? Mm-hmm. Som handler meget om at få spillerne til at vokse og tro på sig selv. Og jeg selv som spiller, og det tror jeg også, målmanden kan genkende til, det var fedt at have en tidligere spiller til at fortælle om, hvordan der var ledes. Nogle gange, så var det alligevel lidt hul, hvis hele staben var af, kan man sige, nu er lidt hård at sige, DBU-uddannede trænere, som måske ikke har været i feltet selv. Det var fedt, hvis der i hvert fald var en mix, om ikke andet. Og der tror jeg, Ellie, hvis jeg kender ham godt nok som person, er en, der kan nå ind under huden på spillerne. Og det er jo blevet utroligt moderne. Jesper også målmand gør det også selv, kan man se, hvor meget han værner. Det hører vi jo hver dag på, om hans drenge deroppe, ikke? Og det er bare blevet utroligt moderne, at man kommer ind under huden på spillerne, og hvem kan vi bedst lide derude i den store verden? Det er jo spillere som Simeone, Guardiola, Jürgen Klopp, og hvad gør de alle sammen? De har et sindssygt godt forhold, ser det i hvert fald ud til. Jeg kender dem ikke helt endnu, men til alle deres spillere og den slags, ikke? Hvor man er måske ved at blive lidt trætte af nogle andre typer, så må så folk selv finde ud af, hvem det er, men som ikke har noget forhold til deres spillere, ikke? Men det der interview, det er jo også bare et vidne på, det er jo en angriber, der snakker, og det er selvtillid, og jeg ville da også blive skuffet, hvis en angriber sad og sagde, at det er svært at score på friløber, og altså, en angriber, han har selvtillid, og han skal sige, at jeg score på det hele, så det er også bare et udtryk for det. Så, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad med som træner, hvordan ser du dig som træner? Altså, hvad type er du? Jeg vil sige, at jeg er en træner, der værner meget om spillerne. Altså, jeg kan godt lide at have et godt forhold til dem. Jeg tror, det er den måde, jeg når bedst hen til dem på. Jeg føler, at den respons, jeg har fået fra spillerne, den er rigtig god. Og jeg tror, det er, fordi jeg taler i øjenhøjde med dem. Jeg har ikke behov for at råbe. Jeg har ikke behov for at sætte mig i respekt. Jeg tror lidt, det kommer lidt af sig selv, også i forhold til, at man selv har spillet og sådan noget. Har du cheftræner i dig? Jeg tror, det kommer faktisk. Går du efter Gundersens plads? Nej. Men hvordan har I det? Hvordan fungerer I sammen? Vi fungerer sindssygt godt sammen. Gunner, han er den gamle skole, ikke? Han er mere sådan, på det generelle behold, kan man sige. Og han er meget verbal, og han er meget tydelig i den måde, han leder på. Og så er det, vi er en god kontrast til hinanden, fordi han er tydelig og leder sådan lidt på den hårde måde. Og jeg pusler lidt mere om spillerne, har lidt projekter rundt omkring i truppen. Sådan så jeg ved jo godt, hvad der rører sig. Og der er han lidt mere overordnet, ikke? Nu har jeg et spørgsmål til selve Frem som klub. Hvorfor er der aldrig nogensinde nogen, der har, eller er der måske nogen, der har fejlet med det, men hvorfor er der ikke nogen, der trykker på Frem-knappen og siger, nu skal vi have den her klub? Og jeg ved godt, I er i gang med at få den frem, men det er jo på jeres egne og primitive måder, ikke også, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, klar. Hvorfor er der ikke nogen, som nogensinde har valgt at sige, vi skal prøve at få den her klub frem? Det er, når man tænker frem, så tænker man, der er altid mange mennesker, der er mange, der kender klubben, der er utrolig mange spillere, som altid snakker, altså store spillere, som snakker rigtig godt, vi har selv haft Thyssen inden, ikke? Som snakker godt om frem. Hvorfor er der ikke nogen investor eller den dur, som har ture at trykke på den knap? Er det fordi, at der I er lidt for stolte derude omkring, at det skal forblive på den måde, frem gør det på? Og det er måske også rigtigt, for der er måske mange, der gør noget andet, men det kunne også være fedt at se frem tilbage i dansk topfodbold, ikke? Helt klart. Jeg tror, det er det der med, at klubben egentlig er lidt stolt i sig selv. Og det hænger også lidt sammen med den tilskuerkreds, vi har. De er lidt på samme måde. De ønsker ikke, at vi skal forny os på samme måde. Og jeg tror egentlig, dem i klubben, nu er jeg ikke helt den i det på samme måde. Jeg er jo trods alt bare træner, men det er noget derhenaf. Og der synes vi bare, det er ærgerligt. Vi ved, os der sidder, at vi kan sagtens bære det sportsligt. Så vi ville også ønske, vi havde nogle andre budgetter. Vi har virkelig været dygtige til at hente spillere ind, der passer godt, ikke? For ikke særlig mange penge. Og vi går heller ikke til særlig høj løn selv, så vi knokler derudad, jo. Men vi ville også ønske, at vi havde et andet setup, ligesom AB og Lyngby, alle dem, vi møder. Så ville vi, ja,
Jeg tror, AB havde været morgenmad for os, hvis vi havde fået lov til at træne kl. 10 om morgenen, for eksempel. Ja. Du overtager mit job, Sam. Nej. Jeg kender bare lidt til hans situation lige nu, sige. Så det er også mere derfor. Så ja. Du kører videre. Jamen, det er så fint. Vi skal faktisk videre i programmet, fordi vi skal til det, I allerdårligst til. I skal nemlig give bøder på tid. Og Daniel, det foregår sådan, at de to herrer, de har 30 sekunder til at komme med en opsang til et eller andet, de har bestemt sig for. Det skal gøres på tættest på 30 sekunder. Og jeg kan huske sidste gang, der var det 42-47 sekunder, I ramte. Og nogle gange, så har du bare brug for at få det ud. Ja, okay. Godt. Vi skal lige høre om Stig, han er vågen ude i regien derude. Er I klar til at tage tid? Godt. David, hvis de tæller ned i mit øre. 3, 2, 1. Ja, men det er nok lidt, og nu skal jeg passe på, men jeg ikke får tæsk i hele fodbold Danmark nu, men jeg synes, jeg hørte Morten Bruun sige, at nu synes jeg, at han kunne ikke se, hvorfor Lars Knudsen ikke skulle have chancen som permanent træner. Og det er der sikkert en hel masse, der også skriver alle mulige steder, at nu skal han da bare have chancen. Se, hvor sprudlende de spiller, og hvor frit de spiller. Det er altså noget helt andet at få den faste chance og komme ind og få det helt store ansvar. Jeg er ikke klar til efter to rigtig fine kampe, men mod 10-9 mand og mod et Serbien-hold, som måske havde 10 spillere ude af deres hold, klar til at sige, nu skal vi bare have Lars Knudsen som cheftræner. Der synes jeg lige, vi skal tage det roligt. Han har gjort det fantastisk, og skal han tage det næste kamp, hvis der ikke er andre? Måske. Men det er ikke ham, der skal være cheftræner for Danmarks A-landshold. Stop tiden. Daniel, vi skal lige have dig med på banen her. Er du enig i, at Lars Knudsen han har bevist sit værd, men at der stadig kan stå sig tvivl om han skal være landstræner fremadrettet? Ja, det synes jeg, det er jeg faktisk. Jeg synes selvfølgelig, han har lavet et godt stykke arbejde. De her to kampe, det kan man ikke tage fra ham. Men jeg tror også måske, det har givet spillerne meget fri, det der med, at han kommer ind i den der rolle. Og det tror jeg egentlig, de har haft brug for, spillerne. Ikke så meget faste rammer, og det er en, hvor de skal bevæge sig hen på banen. Det ligner det i hvert fald for mig. Jeg tror, at de offensive spillere, Grønbæk for eksempel, det var virkelig et frisk pust. Så det der med, at man giver sine spillere fri, det er også noget, jeg selv står for. Så det synes jeg var et positivt input, men jeg tror ikke på den lange bane, han kommer til at være landstræner. Jesper, tror du heller ikke, at han bliver landstræner på den lange bane? Det kan være, det kommer i min lille tale. Ja, jamen fælder, men skal vi så ikke bare sætte dig i gang? Skal vi ikke gemme den til det? Jo, så skal Stig lige være klar derude igen. Er han faldet i søvn derude igen nu? 2-1. Værsgo. Jamen, jeg synes jo ikke, der har været så meget at tage fat i negativt. Men jeg vil gerne faktisk nogle kritikere, inklusive mig selv, som var meget kritisk omkring det nye trænerteam. Op til de her kampe, og hvad man kunne forvente, om de kørte videre i samme spor, som Julemand gjorde. De har gjort manøvrer til skamme. De har bevist, at de har kunnet håndtere den her situation. Fået 2 sejre, 4 mål. Vi har savnet mål på landsholdet. 2 nuller har vi holdt, så for mig, ikke permanent landstræner, men han har vist, at han gør et job, indtil vi har fundet en rette. Så jeg synes, at den ro, han har vist, og den måde, han handlede på sidelinjen med udskiftninger, det var rigtig godt. Stop tiden. Jeg skal lige forstå, hvem var bøden til? Det var bøden til mig selv. Nå, det var til dig selv. Nå, okay, ja. Perfekt, super. Ja, Daniel, på det også. Jeg udtrykker mig ikke klar nok. Det. Nej, synes du egentlig også, at vi har fået, hvad vi bad om? Ja, det synes jeg jo. Følge de to kampe der, så har det vist sig at være fint. Hvad synes du ellers, der skal ske fremadrettet på holdet? Var der noget, du savnede at se? Ja, jeg savner stadig at se offensive spillere, der får lov at udfolde sig. Jeg savner at se noget Darami, Grønbæk, den der type spillere der. Fordi nu står jeg selv for et mindre hold, men det er det der med, at du har også ansvaret for de tilskuere, der kommer. Du har ansvaret for en hel nation. Jeg kan forestille mig, når man står der som træner, man gerne vil gøre landet stolt. Synes jeg ikke, man kan gå ud og spille sådan noget. Jeg synes, det er noget pindsvinefodbold, det der med, at man ikke tør at give spillere fri. Mm. Det er faktisk min klare holdning til det. Mm. Så flere flotte spillere offensivt, det kunne være fint. Flere flotte spillere. Der var noget, der undrede mig, eller det undrede mig ikke, men fodbold er jo bare så kynisk, at da de møder Schweiz torsdag, der har de svært ved at fylde parken op. Så leverer de en flot kamp der, og så er der udsolgt søndag. Altså, det er jo også bare hårdt at være fodboldspiller. Altså, det er... Jo, men nu har vi også bare været vidne til, at den måde, vi har spillet fodbold igennem længere tid, det har ikke været opløftende og ikke været underholdende, som Elie også er inde på. Så jeg tror også, det har noget med det at gøre. Men samtidig så må jeg også sige, at vi savner da endnu mere, end de her to kampe viste. Men jeg så trods alt, det vi har hungret efter, det er at få nogle unge spillere i spil, give dem chancen, og de greb chancen, og det var jeg glad for. Men jeg er enig også med dig. Vi er også forkælet i Danmark, det er vi.
vi er en lille nation, som møder store landshold gang efter gang, og altid er i de øverste lag i de forskellige, og med til slutrunder, og vi er klar til ikke at møde op, så snart det ikke lige er gået, som det skal. Jeg synes, det jeg er for dårligt. Jeg synes, vi skal støtte den lige meget, hvordan og hvorledes. Vi kunne også spille helt fantastisk og få tæsk. Det tror jeg trods alt ikke, folk vil prioritere. Det er bedre at få resultater. Fodbold handler om resultater. Er jeg enig i, at det er dejligt, og har vi jo stået og råbt og skrevet efter det snart i 2 år? 100%. Vi er alle sammen enige, at det skal vi have fat i, og det virker. Og det er også det, der bliver nævnt for de to herrer her, at det med at have et frisk pus, det handler også om, at Lars Knudsen måske har sagt til sig selv, sammen med Daniel Akker, jeg tror, han har haft meget at sige, Akker. Han har en større respekt, trods alt. I skal bare spille. I skal bare spille. Lad os nu give los. Der er ikke nogen, der kommer til at slå jer i hovedet. Det er også det, det handler om. Men jeg synes ikke, at vi skal sgu møde op som fans. Det har vi gjort i mange gange, når det er gået godt. Det kan vi også godt gøre, når vi har lavere forventninger. Så der er vi lige en opfordring sted der. Nu skal jeg lige have at vide, har I nogen fornemmelse af det? Hvem der? Jeg tror, den er kort. Min er kort. Ja. Jeg skulle ikke gå over tiden den her gang. Jeg vinder. Du vinder? Ja. Jeg hører ikke noget for Stig derude. Der er snart. Kunne I høre det? Bøjsen, 46 sekunder. Jesper, 35. Nå, så er det været lidt langt. Jeg må indrømme, der er et eller andet, der ikke fungerer i det her system her nu. Det hvad skal der ændres på? Jeg vil faktisk, selvom jeg vinder, der er ikke give dig ret. Ja, jeg stoler sgu ikke helt på dem, der står jeg på det. Jeg tror faktisk, han falder i søvn derude nogle gange med den der timer. Men sejren var der nok. Og den var tydelig i dag. Det er fair nok. Daniel, vi skal jo i gang med Superligaen igen i den kommende weekend, hvor at FC Midtjylland og FCK møder hinanden. Hvem tror du kommer stærkest ud til det opgør? Det tror jeg, FCK gør. Jeg synes faktisk, selvom de har haft en vaklende start, så har de også nogle dygtige spillere. Jeg tror godt, det kunne være kampen, det vender på for dem. Mm. Så jeg tror, de kommer til at slå Midtjylland. Ja. Jesper? Det er jo musik i min øre. Det er så dejligt at være med. Ej, det er godt at høre. Men jeg har også en tiltro til, at vi får en meget, meget underholdende kamp. Jeg har tidligere sagt, jeg ved ikke, om vi skal gætte på det senere, så gemmer resultatet. Jamen, gem det lige, ja. Men der er ikke nogen tvivl om, at den kamp, de spiller mod Brøndby, det kan være vendepunktet. Plus, de har fået landsholdspausen her til at gå nogle flere ting igennem, rent træningsmæssigt, taktisk og så videre. Så det, jeg er helt sikker på, at vi ser et endnu stærkere FCK-hold i weekenden. Bøjsen, er du lige så optimistisk på FCK's vejen? Nej. Nej? Så jeg har lige stået ros de to her. Nu går jeg imod dem. Jeg tror, Midtjylland er stærkest. Jeg synes, de er stærke spiller for spiller, og jeg synes, de har det mest tydelige koncept. Det kunne være fedt, hvis FCK for Superligaens skyld er kommet i gang efter den her Brøndby-kamp, der var rigtig gode tegn, men jeg tror, Midtjylland er stærkest lige nu. Mm. Nu har Stig skrevet et spørgsmål ned, som jeg er lidt spændt på, fordi for mig er der tydelige forskelle på Thomas Berg og Næstrup rent personlighedsmæssigt. David, hvad er der forskel på dem sådan som træner? Uha. Jeg tror begge to, at de har, jeg vil mere sige lighedstegn i forhold til, at de har lært, måske det ikke falder det ikke helt naturligt at være den her spillernes mand, men det har de lært, at det bliver de nødt til at være. Mm. Thomas Berg virker som en meget, meget tydelig træner, og har været det i mange år i dansk fodbold nu, så ligesom spillere, der køber ind på Midtjylland, køber også ind på Thomas Bergs koncept nu. Mm. Så der er en tydelighed. I forhold til Næstrup, der er han jo en ny træner i den her fodboldverden, så han er kommet ind med sit friske koncept, og den måde, han gør det på, men der er også aner og ståle i ham. Så de er forskellige, men der er også nogle ligheder. Daniel, du nævnte lige derude, at du jo havde spillet i FCK i ungdomsårene, hvor du blandt andet havde spillet sammen med Næstrup. Hvad er det for nogle personlighedstræk, der gør ham til sådan en god træner, som han er? Jeg tror faktisk, han er rigtig god til at være omkring spillerne. Han var en sjov fætter, og jeg har en fornemmelse af, at de rigtig godt kan lide ham faktisk. Men som David også siger, jeg tror, at de begge træner er rigtig dygtige, og jeg tror, at de er rigtig nørdet omkring deres koncept. Jeg kan dog bedst lide måden, FCK spiller på med lidt mere frihed. Og jeg tror på, at det kommer til at fungere med de offensive drenge, de har, så tror jeg, de kommer til at se rigtig gode ud. Hvordan var Næstrup dengang? Altså, jeg havde ikke det tætteste forhold til ham, vil jeg sige. Mm. Det var ikke mig og ham, der rendte rundt sammen. Men han var en god gut. Han var virkelig sjov at være sammen med. Mm. Og han var virkelig en dygtig spiller dengang. Så. Der ligger noget underliggende i det der, som jeg føler, at vi skal lade være med at spørge mere. Jeg er rystet over, at han har været en god fodboldspiller. Jeg synes bestemt ikke, at han ligner en, der har været men, en god fodboldspiller. Men det var han. Det hører man jo flere steder fra. Inden han blev alvorligt skadet, der var han jo sindssygt dygtig midtbanespiller. Han var ung, da jeg var derinde og kom op og træne med førstehold og sådan noget. Så han havde stort talent og så videre, men det så ramt med en stor skade. Ja. Jesper, der er også et andet opgør, der skal spilles. Der er mange opgør. Men AGF Silkeborg, som jo begge to ligger i toppen. Har Silkeborg overhovedet en chance, selvom de ligger med deroppe?
Selvfølgelig har det det. Den måde, de gør tingene, de kender han er meget tydeligt over. Alle kender deres rolle. Men for mig, så med den start, som AGF har fået, så får de meget hård kamp, og jeg tror, at AGF, de tager den der. Mm. Daniel, tror du også det? Er det Silkeborg for svært ved det? Ja, det tror jeg. Er AGF det stærkeste hold lige nu i Superligaen, som du ser det? Svært at svare på. Det synes jeg ikke, de er, faktisk. Det synes jeg stadig. Det kommer på, hvordan du ser fodbold, jo. Jeg synes stadig, at FCK er det stærkeste hold, selvom de ikke ligger nummer 1. På grund af den trup, de har? Ja, eller? På grund af den trup, de har. Når det bliver forløst, så bliver det stærkeste hold. Det er faktisk ikke i tvivl om. Bøjsen, nu, det er måske et lidt mærkeligt spørgsmål, men hører AGF og Silkeborg egentlig til i toppen? Jeg ved godt, de hører der til, fordi de har præsteret, som de har i starten. Men er de tophold? Puh, den er svær. Lige nu er det, som du siger, det er jo nemt at svare ja til det lige nu. I længden, nej, der tror jeg stadig, der er nogle hold, der er for stærke til. Men jeg synes, AGF, de har i hvert fald en start 11, der kan byde sig til. Kan de holde den start 11 hele vejen hen, så tror jeg faktisk godt, de kan blande sig. Men det bliver svært, hvis de begynder at få en 2-3 skader. Mm. Jesper, Brøndby tager imod Sønderjyske. Hvis Brøndby... Hård kamp, tror jeg, hva'? Ja. Ja, vi har det nemt derude. Jesper, nu føler jeg lige hyldet ud af det, fordi jeg skal ikke sige, hvad vi vil holde okay. med. Hvordan det vil gå med den kamp? Ja, det jeg gerne vil spørge om, det er bare, at hvis Brøndby de taber den kamp, om de så faktisk allerede nu er helt ude af guldkampen? Nej, det er de ikke, og jeg tror heller ikke, de taber den kamp. Det skal nok blive en underholdt kamp, for jeg synes, at Sønderjyske har spillet frisk til, men der er bare stadigvæk forskel på kvaliteten på de to hold, og det skal der også kunne ses fra Brøndbys side i den kamp. Mm. Daniel, nederlaget i derbyet til Brøndby, hvor skelsættende var det for, for det Brøndby-mandskab, det de skal gøre fremadrettet i Superligaen. Var det en streg i regningen? Ja, selvfølgelig det er det altid, når man taber derby, men jeg tror, at de spillere, de har oplevet så meget, jeg tror sagtens, de er kommet videre fra sådan en præstation. Mm. Så det tror jeg ikke kommer til at gøre nogen forskel i den der sønderjyske kamp. Mm. Du er tidligere angriber. Hvem ser du som den stærkeste angriber i Superligaen lige nu? Jeg synes, det er ærgerligt, at han ikke spiller, men jeg synes faktisk, Cornelius han er den bedste angriber, der er i Superligaen, selvom han ikke spiller. Ja. Når han kommer til at spille, så tænker jeg, at han vil blive den stærkeste. Er I enige i det? Altså, Cornelius i topform? Ja. Ja, det kan jeg måske godt være med på. 100%. Ja, det kan jeg måske godt være med men på. Men jeg er ikke med på, at han kommer til at spille igen. Nej. Jeg tror desværre, at det er slut. Mm. 45 millioner fra Trabzonspor. Ja. Yeah. Altså, og men de kan jo ikke tro mig, han har det aller værst. Ja. Fordi hvis du stadig er der, og du brænder for det, så kan pengene være nok så meget. Det er fuldstændig lige meget. Han vil ind på banen og spille. Gennem hans karriere, der har han jo også været en god forretning for FCK. 100%. Altså, de kan ikke være så ked af det. Mm. Vi har jo været lidt inde på landsholdet, men jeg vil bare gerne lige høre, Jesper, hvem imponerede dig allermest i de to kampe? Jo, men altså, nu er Grønbæk jo blevet nævnt, og jeg synes, det var rart at se, at den friskhed, han spillede med, og altså, han var ikke tyngere end noget som helst, han spillede frisk til. Jeg kunne godt lide om den måde, han også arbejdede uden bold. Han arbejdede også for holdet, så det var en gevinst. Ja, det er en af de, jeg spillede, jeg sagde også i mandagens program. Jeg synes, han var lidt ligesom Julemand var op til slutrunden, hvor han greb chancen. Det synes jeg, han gjorde nu. Mm. Jeg ved ikke, Daniel, om du er enig, men jeg synes også, man så et gå på mod til de der nye spillere. De kan godt lide, når de bryder igennem, og så bare lige spille den videre, fordi det skal de ikke selv stå med. Det virkede til, at han var modig og kæk. Ja. Det var virkelig dejligt at se. Det er jo det, landsholdet har brug for. Så den der gå på mod, og hans mod i hans spil, og han tør at tage fat i bolden og hoppe over bolden, ham og Eriksen, de fandt hinanden godt i perioder også faktisk. Så jeg tænker, det er den der type spiller, vi skal have på vores landshold for at få tilskuerne tilbage. Mm. Men det var også sjovt at høre det interview med nogle af de ældre bagefter, Vestergaard og sådan noget, som meget tydeligt sagde, at det havde været et kæmpe frisk pus for de ældre også, at de friske var kommet ind med det går på mod. Ja. Mm. Så det er landsholdet savnet helt sikkert. Enig. Men David, vi ser jo også tit de unge spillere, så præsterer de godt i nogle af de første kampe, og så daler de ligesom hen. Ja, men jeg synes egentlig faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så kommer han skal have alt den ros, han kan få, men jeg lægger faktisk også mærke til nogle ting, men som jeg synes er positiv. Vi roser ham alle sammen, og vi er alle sammen helt vilde med det. Kommentatorerne er, trænerne er det, alle folk, der sidder og ser den. Han taber bolden utrolig mange gange i løbet af de to kampe, men der er plads til det. Mm. Man får lov til det. Det synes jeg er noget af det, jeg lægger mærke til. Jeg synes jo ikke, han spiller to fejlfri kampe. Mm. Jeg synes, han smider bolden mange gange, men han udfordrer, han tør, og der er plads til, at han fejler, og så knokler han jo helt sindssygt igennem presset, og så er han med i vigtige aktioner, som er bare afgørende nu om dage, så er det ikke lige så vigtigt, om du kommer til at tage bolden nogle gange. Hvis du er med der, hvor det er sjovt, så er det nok. Men jeg vil sige, min
min landskampspausespiller, det er Josef Poulsen. Hvorfor? Ja, det jeg vil sige, det, han laver jo nærmest to ting, jeg aldrig har set ham lave før. og det, der slet ikke bliver nævnt, det er altså det her saksespark, det gør han altså med venstre. Ja. Ja. Det er ikke nogen, der siger, det opdager de slet ikke kommentarer. Nej, det gør det. Men er det ikke bare Josef lige har været lidt under radaren? Og så kommer han lige op. Jo, men ikke typisk Josef Poulsen at lave et saksespark med venstre. Og heller ikke den, der han ligger med hænderne. Den havde jeg heller ikke lige set komme med. Men hatten af for det. Ja. Daniel, var der nogen, der skuffede dig? Nogle præstationer, som du tænkte, det skulle lige have været lidt bedre? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Når man sidder og ser sådan en kamp, så er det jo ofte det der, man bliver fanget lidt af stemningen. Og jeg vil sige, at hele det danske så er i plus efter sådan nogle præstationer der. Mm. Ja. Er I enige i det? Ja, altså. Jeg er med på den der med, at det er meget positiv over det her, men hvis man skal gå ned og tage sådan, så kunne jeg godt hive en Dolberg frem. Enig. Som jeg synes igen er en skygge af sig selv, hvad vi har set tidligere. Så kan man tage Josef, sige, at han overhaler om klart på de her kampe, og er for mig lige efter Højlund, ikke? Og der er Dolberg i min bog bare røget længere tilbage i hierarkiet, fordi at, jeg synes ikke, han giver os noget. Men jeg vil gerne lige sige til den der med Dolberg, ikke? Den timing, han har i det dybe løb, han tager, hvor han kommer fri, det er jo også det, han spiller på. Han har god timing i alle sine offensive aktioner. Han er god til at komme i feltet, han løber godt dybt. Og så rammer han ikke sin afslutning, og det er selvfølgelig noget lort. Men det er den der type situationer, han vil komme i, når han spiller. Mm. Så man kan sige, at han kommer frem til den, fejler den, men han skal jo også tilbage på en eller anden bølge, hvor han kommer til at lave noget godt for. Ja, fordi han har altid været kendt for at være en god afslutter. Ja, præcis. Ja. Mm. Altså, Dolbergs skoling kan næsten ikke blive bedre. Nej. Altså, hvordan han er som angriber. Hans touch, hans timing, hans næse for, hvordan tingene opstår. Han er en typemæssigt perfekt angriber. Mm. Jeg synes ikke, han præsterer for landsholdet. Det synes jeg ikke. Og så kan man sige, at det ene og det andet, han brænder altså bare den der kæmpe chance, og det bliver der ikke lejet. Det er fint. Mm. Du, altså, det var, jeg tror, at Grønbæk, han havde ligget søvnløs, hvis han som for første gang, altså, hvis han havde brændt den chance der. Ikke? Så jeg synes også, han skylder lidt. Hvad med sådan en som Victor Nielsen? Jamen, han spiller en dårlig kamp, men han er heller ikke en, jeg har de største forventninger til på landsholdet. Det er så måske også, at vi er lidt hårde ved ham. Mm. Men, ja. Hvad synes du, Jesper? Jamen, jeg synes jo ikke, at han er en, der bejler til startopdelingen i min verden. Mm. Så det er ikke noget, jeg hæfter mig synderligt med. Jeg ved, at når AC er tilbage, så bliver der en yderligere skub ud af holdet. Ikke? Så det bliver godt at få ham tilbage. Mm. Vi skal til ugens bet, fordi i sidste uge, der skulle I gætte på, hvad kampen mod Schweiz blev. Og Jesper? Du har gættet på 2-2, og Bøjsen på 2-1. Så der er simpelthen bøde til jer begge to. Det, I skal gætte på, og Daniel, du får lov til også at gætte. Ja. FC Midtjylland, FCK, hvad ender den kamp? Jeg siger 2-0 FCK. Og hvem scorer de to mål? Jeg håber på ham der Robert. Han laver den ene. Ham der Robert, ja. Og så håber jeg på, at... Så kunne jeg godt forestille mig, at Lukas Lea, han klasker ind ud for feltet. Okay, ja. Mm. Spændende bud. Mm. Bøjs. Men tager du ikke midt? Nej, det gør jeg ikke, for jeg tror Midtjylland. Jeg tror Midtjylland vinder 2-1. 2-1. Ja, 2-1. Ja. Og vil du også, vi tager kun FCK målscorer. Hvem kun FCK, hvorfor det? Men det synes jeg, det skal vi bare gøre. Nu er det det vi måler på. Elionusi. Begge to. Nej, jeg siger, at de scorer kun 1 jo. Nå, sorry. Men mindre vi har elmål. 2-1 til Midtjylland selvfølgelig. Ja. Yes, Jesper. Jeg holder fast i, hvad jeg sagde i mandags. Det bliver en klassekamp, det her. 2-2, ligesom det gjorde tilbage i april, hvor corner kom tilbage og score. Så en 2-2'er, eller nu vil jeg sige, begge kasser. Begge kasser, ja. En af os kommer til at rette på en eller anden måde, jo. Ja, det er det, ikke. Vi er faktisk allerede færdige. Var det ikke hurtigt, når vi først jo, det må man sige. Ja. Daniel, tusind tak, fordi at, du ville kigge forbi. Det har været en usikker fornøjelse. Selv tak. Og som altid, ja, tak til jer to. Ikke så stor en fornøjelse. Nej, vi ses igen i næste uge. Det gør jeg i hvert fald.